Ja, Ja, så det spiller helt sikkert sammen. Men altså, hvad vil du så sige, din holdning er til de kvinder, der sådan bruger begrebet feminist, altså at de er feminister, men at de rent bare går ud og bare angriber mænd helt vanvittigt for noget, de faktisk ikke rigtig har gjort noget for. Men jeg ved ikke, hvem der gør det. Altså, har I nogen? vi kan sagtens finde en lille video til dig over YouTube, som burde være ret nemt at finde her. Jeg ved ikke, om du har set. Er det en kendt? Eller en det er ikke rigtig en kendt eller noget. Altså videoen er blevet utrolig kendt nu, ikke? Ja. Der er en fyr, der er lidt overvægtig, ikke? Altså han er lidt tyk i det. Og så begynder han så også at kalde sig selv for humongous, fordi at han vil gerne lave det sjovt med det, og ikke at se så negativt på det. Og så var en kvinde, der begyndte at sige humongous what? Og så begynder hun bare at gå helt amok på det der. Det er det eneste, hun siger. Humongous what? Og så går hun helt amok. Okay. Der er en... Og hvad har det med feminisme? Jamen, det er fordi hun kalder sig selv en feminist. Hun har kaldt sig selv for feminist på de sociale medier og sådan noget forskellige steder, hvor hun siger, at jeg går ind for feminisme, og det her sådan der, og så går hun amok. Så hvis man lige kan spole lidt frem her. Jamen, jeg har aldrig hørt om den video, men... Humongous what? That's what it is. Humongous what? Is that sexual harassment? No, it's humongous. Then why did you say that to me? It's my name. What? Humongous what? Humongous what? Humongous what? Is that sexual harassment? Is that what you just did when you said that to me? What, humongous? Why would you say that to me? Yes, but my name. Why would you say that to me? Why would I say it? Why would you say that to me? Why would you ask me my name? What? Humongous what? Humongous what? Humongous what? Humongous what? This person just spoke to me in a sexually harassing way. I did not. Yeah, he did. He said, do you know what my name is? And I said, what? And he said, humongous. Yeah. This person just sexually harassed me. I said Yes, that's right. Humongous what? Humongous. So now you're actually pointing to yourself. You're actually pointing to your body parts, and you're actually pointing to your body parts and saying that you're humongous. Jeg er sikker på, at det ikke er et satire. Det er det virkelig ikke, fordi ham her, han havde faktisk også prøvet at kontakte kvinden senere hen, for så at sige, jamen vi kan godt lave et lille interview, hvor vi kan prøve at få løst det her problem. Så nej, det gider jeg ikke. Ikke med sådan en stor racist, sexual harassment pikke, som hun siger. Altså sådan lidt. Altså, jeg kender overhovedet ikke konteksten, men det virker helt skørt. Og så kan man sige, at folk, der kalder sig feminister, er jo lige så forskellige som folk, der ikke kalder sig feminister. Så du har jo folk, der ikke nødvendigvis har gjort sig de store refleksive tanker, og bare lige pikker op om noget, og så råber lidt, og så har du folk, der rent faktisk ved rigtig meget, og sætter sig ind i tingene, så det er jo bare sådan svært. Det er jo ligesom så det er jo igen det der med at tænke feminisme som én ting. Hvis hun siger, hun er feminist, så fint nok. Det er en sjov form for feminisme i mine øjne, men det er jo bare så mig. Ja, selvfølgelig. Så det er jo... Det er jo en lidt mystisk fremgangsmåde at være feminist på. Ja, men så feminister er lige så forskellige som alle andre mennesker. Ja, okay. Og deres, man snakker over, der er jo også liberale feminister, altså der er sådan en som Rasmus Brøgger, hedder han det, tidligere formand forperson for Liberal Alliances Ungdom. Han har jo erklæret feminismen i sådan en liberalistisk facon, ikke? Så han er sådan en borgerlig feminist. Så der er jo bare rigtig mange forskellige typer af feminister. Okay. Og så er der folk jo, der går sådan lidt. Nu har USA lige fået en rimelig skør præsident for eksempel, så hun virker bare som en eller anden random, men i det mindste er hun ikke præsident i USA. Ja, det er sandt.